The group started for efterhånden 2 år siden omkring et bord i Neukölln i Berlin. The group er sådan en mærkelig størrelse. Vi har ligesom på en eller anden måde valgt at lade være med at definere, hvad fanden det er. Fordi det føler vi ikke, vi behøver. Vi har så mange andre projekter, hvor vi hele tiden render rundt og definerer, hvad det er. Og så er det bare rart nogle gange at prøve at se, hvad der sker. Altså. My name is Tatu. Tatu Rönkkö. Basically, you're not trying to play something that you've thought out or planned before. It's very much happening in the moment, and it's definitely interaction. If it's a live performance, it's an interaction between the musicians, but also very much with the audience, with the space. Space, how the room sounds and how it feels, and how you and the audience together in the room make this ambience and atmosphere happen. Improvisation er jo ikke noget nyt, men jeg tror for mange af os og det vi normalt laver, så er det en ret ny fremgangsmåde til at lave musik på i hvert fald i en live sammenhæng. Så er det ekstremt befriende at få lov til bare at tænke frit i halvanden time. Og når vi har været igennem en koncert, så er der alligevel en eller anden natur af the group, alt efter hvad for nogle ingredienser, man putter derind, som på en eller anden måde skinner igennem. Fordi at vi tager nogle gange, og tit og ofte de samme instrumenter med, så Greg Haines har sit setup med, som udvikler sig lidt hen ad vejen. Francesco har sit ting med, og jeg har mine vokalting med. Og i det her tilfælde, Tato har taget hans sampler med. Navnet The Group kommer jo af, at det ikke er som sådan en defineret størrelse, men at du ved, i morgen så er det nogle andre mennesker, altså og noget andet lyd, og så det der med at opstille og prøve at komme så tæt sammen som muligt og ligesom blive én enhed, det virker bare fuldstændig rigtigt på en eller anden måde. Det har i hvert fald sprængt alle mine rammer for, hvad musik og koncerter kan være. Så er det sådan noget rigtig dejligt eksperimentarium, hvor man bare kan prøve ting af, uden at være så fokuseret på, at man skal passe ind i et eller andet, eller det skal være det ene eller andet. Altså. Det er også det, der gør det lidt svært ved det her projekt at kommunikere det, men det er naturen af projektet.